Hej og velkommen til min komma-video til min engelsk aflevering, eller hvor jeg retter mine kommaerne i min seneste engelsk aflevering. Ja. Jeg har valgt at lave den her video på dansk, fordi at vi har haft alle vores grammatikmoduler på dansk, og vores grammatikbog i engelsk beskriver også alle reglerne på dansk, så derfor er det nemmest for mig, når jeg skal beskrive alle de forskellige regler. Jeg har taget udgangspunkt i kommareglerne i Get It Right, som er vores grammatikbog, specifikt kapitel 15, som handler om helsætninger, ledsætninger og tegnsætning på engelsk. Så først vil jeg lige hurtigt forklare kommareglerne på engelsk. Det er sådan, at der er 3 overordnede kommaregler på engelsk. Den første er sideordningskomma, som er komma mellem sideordnede sætninger, sideordnede led, eller mellem led i opremsning, som altså så hedder opremsningskomma, som er sådan en underkategori. Så er der foranstillingskomma. Foranstillingskomma er komma efter foranstillet adverbialled og foranstillede ledsætninger. Det vil altså sige, at det bare er kommaer før hovedsætningen, hvis ikke at hovedsætningen i en sætning er det første, der ligesom kommer efter punktummet. Og så er der indskudskomma, som er komma rundt om ledsætninger, som ikke er nødvendige for sætningens sammenhæng. Eller altså sådan, at man godt vil kunne tage dem ud, og sætningen stadig vil give mening. Så dem har jeg ligesom givet en lille farve hver, og så har jeg markeret mine kommaer for meget med pink. Yes, så nu skal vi til rettedelen. Jeg har valgt side nummer 2 i min sidste aflevering, som er Analytical Essay af Demon Copperhead by Barbara Kingsolver. Yes, der har jeg valgt side 2, fordi der var en del kommafejl. Jeg har så egentlig kun sat kommaer for meget i min aflevering, hvilket er lidt kedeligt, fordi så skal jeg kun snakke om det. Men så nu vil jeg bare lige hurtigt gennemgå de fejl, og hvorfor at det er en fejl. Den første sætning her, the fact that he mentions that he could still overdose indicates that there is probably a bigger chance of him overdosing than drowning. Der har jeg sat komma efter he mentions foran that, og efter overdose foran indicates. Og det er jo så nogle kommaer, der ikke skulle være på engelsk. Der har jeg sådan lidt sat dem efter min danske komma-autopilot-agtigt. Men på engelsk er der det, der hedder that-reglen, som er beskrevet på side 184 i Get It Right, som egentlig bare siger, at der nærmest aldrig skal komme foran that. Det har jeg så kommet til. Og så er det jo også bare sådan, at de ledsætninger, der er i den her sætning, de er rimelig nødvendige for, at sætningen skal kunne fungere. Altså der er ikke rigtig nogen ledsætninger, man kan tage ud, hvor sætningen stadig vil give mening. Så derfor skulle der ikke være kommaer i den her sætning. Så i nummer 2 sætning, som jeg har her, the humor works as a coping mechanism for the main character as well as the readers. Der har jeg sat komma efter mechanism, og det ved jeg egentlig ikke helt, hvorfor jeg har gjort, fordi det vil jeg egentlig heller ikke rigtig som udgangspunkt gøre på dansk. Men jeg tror måske, at tanken bag det har været lidt, at den sidste del af sætningen fungerer en lille bitte smule som en ledsætning, eftersom at den er sådan en lille bitte smule overflødig. Så den kunne man ligesom have taget ud, og derfor har jeg nok valgt at sætte komma, fordi at, jeg så på det som en ledsætning. Men det behøver man egentlig overhovedet ikke. Der skulle ikke have været komma der. Så har jeg sætning nummer 3 her, hvor jeg har sat
som lyder: I think the author chose to write the story this way for exactly those reasons. Der har jeg sat komma efter I think, og det gør man så ikke på engelsk. Det har jeg igen gjort på grund af en dansk kommaregel, som ligesom er den kommaregel, hvor man sætter komma mellem alle nexus, og der har jeg så sat komma efter I think, fordi at så kom der ligesom et nyt subjekt og et nyt verbalet, men det gør man ikke på engelsk. Så der skulle ikke have været komma der. Så har vi den næste sætning: Kingsilver wants to tell us a story about these Americans to shed light on some difficult lives that some people really are thrown into and struggling with every day. Ja. Der har jeg sat komma efter difficult lives foran that. Og yes, det er jo så igen den der that-regel. Det skal man ikke, fordi at that indleder en ledsætning, som er nødvendig for, at sætningen giver mening. Så derfor skal der ikke være komma. Yes. Så den sidste sætning har jeg igen sat komma efter I think. Og det er jo igen den her regel med komma mellem nexus på dansk, som man ikke har på engelsk. Så det kommer sgu ikke have været der. Og så er det jo så lidt uheldigt, at jeg ikke rigtig sådan mangler eller sådan nogle af de andre kommaer. Jeg har ligesom kun sat kommaer for meget, fordi at jeg har gjort det lidt sådan på autopilot, fordi det nok måske ikke lige har været min første prioritet af mangel på tid eller noget. Men men nu vil jeg bare lige pointere nogle steder, hvor at jeg har sat nogle af de her kommaer. Jeg har faktisk ikke fundet noget sideordningskomma på den her side i min aflevering, men jeg har fundet nogle foranstillingskommaer, som for eksempel her, den her sætning, der indledes af in this way. Det er et adverbialled. Det har jeg igen hernede, throughout this story. Yes, det er igen et adverbialled, der indleder sætningen, som fortæller noget om tid, sted eller måde. Og så har jeg igen hernede furthermore. Så det er alle sammen nogle adverbialled, som indleder sætningen, som fortæller noget om tid, sted eller måde. Og det er så nogle foranstillede adverbialled, som så kommer foran hovedsætningen. Så har jeg også fundet et indskudskomma her oppe i starten. How the protagonist communicates with the reader. Så er der en indskudssætning her. Through the sarcastic style of writing and presentation of his relationships makes one feel close to him. Og det er en indskudssætning, hvor jeg har sat kommaer på begge sider, fordi at man sagtens ville kunne have sætningen uden den her indskudte sætning, som bare vil lyde: How the protagonist communicates with the reader makes one feel close to him. Så derfor, så jeg vil bare lige pointere nogle af de andre kommaregler, som jeg så har med i min aflevering. Men min fejl er jo så, at jeg har kommet til at lave en del for mange kommaer. Så det var min rettelse af min sidste aflevering. Kommaer.